Hej X og velkommen til følgende video, som handler om hvordan I arbejder med andengradspolynomer i Maple. Og det vi skal lære i denne her video er to ting, og det er for det første skal vi lære hvordan man importerer Excel data over i Maple, og så skal vi lære hvordan vi laver andengradspolynomisk regression i Maple blandt andet. Så skal vi også lige arbejde med nogle andre ting. Men det første vi skal gøre, før vi gør noget som helst andet, er at vi skal lige hente alle de filer som vi skal bruge. Så I går ind på skemaet, kigger under tirsdag den 11. november, og så inde på modulet kan I se at der er nogle forskellige filer, og I skal hente den fil der hedder modellering 2x 10. november, og I skal hente den Excel-fil der hedder sms sendt i Danmark, og så skal I også især jer der har Mac-computer kan få for denne her guide til hvordan man importerer datamateriale fra Excel. Så hent de tre filer ned på jeres computer, og så skal I så lægge dem et godt sted hvor I kan finde dem. Jeg har lagt mine herinde under 2x, så har jeg ligesom de to filer her som jeg skal bruge, og eventuelt den her. Men I starter med at åbne jeres hentede fil, jeres hentede Maple fil her, modellering 2x, og når I åbner Maple filen, så ser det sådan her ud. Stort set, jeg har lige skrevet nogle ekstra ting ind her, og før vi går i gang med den første opgave, så som jeg har skrevet her, så skal man altid indlæse gynpakken som det allerførste. Hvis man er i tvivl om man har den her gynpakke, så kan man altid trykke på huset her, og så skal man tjekke om man ligesom har alle de her røde pakker. Hvis man ikke har de her røde pakker, så skal man hente gynpakken først, og så skal man installere den pakke, for så kan man ikke lave for eksempel regression. Men jeg vil nu starte med at indlæse den her gynpakke, og det gør man på følgende måde, som vi også gjorde i første G, og som vi sikkert også har lavet med PAL. Sådan der. Og så at man lige kan tjekke om den faktisk er indlæst, det er at man kan lade være med at sætte det her kolon, fordi så kan man først se alle de forskellige kommandoer som den her gynpakke den ligesom indeholder. Og jeg lader den faktisk lige stå åben sådan her, fordi om et øjeblik skal vi bruge en af de her kommandoer, og så kan man nemlig bare kopiere den herfra, hvilket kan være meget smart at gøre. Nå, men nogle gange når man arbejder med og ligesom at lave nogle matematiske modeller ud fra et eller andet sæt af data, som man ligesom har fundet ude i den virkelige verden. I det her tilfælde, der kigger vi på noget med antal sendte sms'er over tid. Når man ligesom arbejder med det, så kan man godt nogle gange støde på nogle meget store sæt af data. Og så kan det tage ufattelig lang tid at indskrive alle de punkter i nogle lister, som vi kan for eksempel foretage regression. Men så har Maple sådan en smart feature, at vi ligesom kan importere den her Excel-data, sådan at vi er fri for at skal indskrive det hele. Og det er ligesom den første øvelse, vi ligesom skal prøve her. Fordi hvis vi lige skal tage, hvad det er for en opgave, vi ligesom har at gøre med her, så har vi altså x her er antal måneder efter 1. januar 2005, og så har vi så y
har vi hernede, og det er antal sendte sms'er målt i millioner. Så vi har altså en sammenhæng mellem det antal sendte sms'er, eller en sammenhæng mellem antal sendte sms'er og den tid, der ligesom er gået fra 1. januar 2005. Og den sammenhæng kan man altså åbenbart beskrive ved en andengrads-funktion, altså et andengrads polynomium af denne her form her. Hvor vi altså kan se, at f af x, som er funktionsværdien, vi tager antallet af sms'er, målt i milliarder står der her, men der burde nok stå millioner, til tidspunktet x målt i antal måneder efter 1. januar 2005. Og så et typisk spørgsmål, man får her, det er, at man skal altså benytte tabellens data til at bestemme de her 3 konstanter, A og B og C. Og vi skal altså prøve at tegne den parabol, som passer bedst muligt til alle de her punkter ved en, hvad man kalder for en kvadratisk regression, også kaldet en andengrads polynomisk regression. Så vi skal altså nu indlæse alle de her x og y værdier, som vi har i vores Excel-fil. Og I kan jo lige prøve at åbne den Excel-fil, som I har hentet ned. Så kan I altså se det her, at vi har altså alle vores x-værdier her. Og det er jo ikke fordi, der er voldsomt mange, men det er stadigvæk noget, der vil tage meget lang tid at sidde og indskrive alle de her tal. Og der er større risiko for, at man laver en fejl, når man sidder og indskriver det der. Og her har vi så alle y-værdierne. Og det skal vi simpelthen prøve at se, om vi kan få smidt over i vores Mabel. Og det er lige her, at vi måske skifter til 2 forskellige spor, hvor alle kigger lige på sit Mabel og kigger på, ligner det nogenlunde samme layout, som I kan se på min skærm. Så skal I fortsætte her i videoen. Hvis det er det gamle layout fra første G, så skal I trykke pause nu, og så skal I i stedet for åbne den manual, som I også har hentet, fordi det er en manual fra den tidligere Mabel, som ligesom gennemgår, hvordan man ligesom indlæser de her Excel-data. Yes. Men jeg fortsætter herinde i min Mabel-fil med alle dem, der har det nyeste layout. Yes. Og det I skal gøre her er, I skal sørge for, at I er i et matematikfelt, og sådan I kan skrive matematikfelt. Hvis I er på en PC, så skal I trykke Ctrl-R. Hvis I er på en Mac, så kan I skifte mellem matematikfelt og tekstfelt ved at trykke på Fn og så trykke på F5. Så kan I simpelthen skifte mellem dem. Men jeg sidder med en PC, så jeg kan, hvis jeg skal skifte til tekstfelt, så trykker jeg på Ctrl-T, og tilbage til matematikfelt, så trykker jeg på Ctrl-R, som I kan se her. Ctrl-R, Ctrl-T. Så det er for at man fri for, at man hele tiden skal op og finde det, så kan man simpelthen trykke den her genvej. Hvis man ikke lige kan huske den her genvej, så kan man også godt finde det heroppe under Insert. Så kan man sige, her har vi ligesom matematikfelt, så har man noget, der hedder Non-Executable Math. Jeg har kaldt noget et eller andet fuldstændig vanvittigt her. Det skal I ikke tage af. Og så kan man også trykke tekst der. Men jeg vælger at bruge den her genvej. Så I skal nemlig være i et matematikfelt, når I skal indlæse den her Excel-data. Så går I ind i Tools og trykker på
det tredje punkt her, import data, så klikker I simpelthen lige her, og så skal I så finde den Excel-fil, som I har hentet ind på Lexio, og det er altså så den, der hedder noget med SMS-sæt i Danmark. Så den klikker I på, og så trykker I Next, og så skal I så skrive, hvad det er for nogle celler ind i den her Excel-fil, I gerne vil indlæse. Og vi starter med X-værdierne, og vi kan se, det er A-søjlen fra A2 ned til A20. Og så skriver vi herinde A2 kolon A20. Sådan der. Så next. Rectangular. Det er fint. Og så kalder vi den store X, fordi vi ligesom har at gøre med X-værdier her. Så skulle den gerne indlæse det. Så ser det sådan der ud. Og så gør jeg bare fuldstændig tilsvarende for den anden fil. Eller for værdierne. Trykker på import data. Indlæser den her Excel-fil. Og så nu skal vi så overse, at det svarer så bare til B2 ned til B20. Så skriver vi det i stedet for. B2 til B20. Next. Yes. Og så kalder vi bare den her store Y i stedet for. Sådan. Nu er vi kommet til det punkt, hvor vi skal lave kvadratisk regression eller anden grads polynomisk regression, om man vil. Og den kommando, vi skal bruge heroppe fra Gymparken, er den heroppe, der hedder kvadreg. Så den kan I bare lige kopiere ned, fordi så er I sikker på, at I skriver det rigtigt. Og nu pakker jeg lige den her ind igen ved at sætte et kolon. Så skal I være i et matematikfelt hernede, og så skriver I kvadreg, og så parentes, store x, kommer store y, parentes, slut, enter. Så får jeg en fin regression her, hvor I kan se den parabel, som passer bedst muligt til de her punkter her. Man kan se, at der er lige nogle enkelte punkter, som måske lige afviger lidt meget. Men alt i alt, så kan man sige, at det her det er en model, der passer sådan rimelig godt på punkterne. Og det kan man også se ud fra det her tal her, som man gerne vil have, skal være så tæt på 0. Nej, så tæt på 1 som muligt, som også er, hvad man kalder forklaringsgraden. Så har vi så her, så kan man lige kopiere den her forskrift, man har heroppe. Fordi sådan man lige vil slutte sådan en opgave af, det er, at man lige skal opskrive A og B og C. Så det vil sige, at man har A lige med minus 0,14, 0,62. Vi har et B er lige med 15,511 og C, altså det sidste tal her, 662,19. Så har vi altså bestemt de tre koefficienter i vores andengrads polynomium. Fordi jeg ligesom kopierede hele det, det er fordi, nu skal vi nemlig bruge det. Så jeg klipper det lige ned til næste spørgsmål, fordi nu skal vi til at bruge den her model til noget. Fordi i det her spørgsmål, der skal vi finde ud af, hvornår der ifølge modellen vil være 750 millioner sendte sms'er. Så vi kan lige se på 750, det er omtrent her. Så det tyder på, at det er måske efter 16-17 måneder efter 2005. Og der er også et sted mere her. Nej, det er nærmere her. Så det tyder på, at det er sådan efter 7 måneder efter 2005,
og så skal vi også herhen og kigge, eller efter 110 måneder. Men lad os lige prøve at se, om vi ikke kan regne det helt præcist. Og vi starter med at definere funktionen i mail. Og det gør vi altså ved, i det her tilfælde, der hedder den f af x, som vi kan se heroppe fra. Det har de valgt at kalde den her. f af x kolon lige med, og så skal I simpelthen indtaste hele den her funktionsforskrift her. Så trykker vi enter, og det er smart her, hvis man gerne vil have det til at se lidt flot ud, at man trykker på alt, før man trykker i enter, fordi så får man den nemlig til at stå på den samme linje. Så for at bestemme, hvornår der vil være 750 millioner sendte sms'er, løses ligningen. Det er min ligning, vi skal løse her. F af x lige med 750, fordi at vi kender ligesom vores y-værdi, og vi vil altså finde den x-værdi, som man skal indsætte for at få 750. Og det gør vi ved hjælp af solve. Så skriver vi solve i et matematikfelt. Skriver vi f af x, fordi nu har vi jo lige indlæst vores funktion ved at skrive kolon lige med her. Så kan vi bare skrive f af x lige med 750. Og så vil vi skrive komma, hvad vil vi gerne finde? Vi vil gerne finde x. Sådan. Og man kan på samme måde, hvis man synes det er fedt at have det på den samme linje, lige trykke alt, enter, done. Så har vi altså to løsninger her. Det vil sige, der vil være 750 millioner sendte sms'er ifølge cirka 6 måneder efter 1. januar 2005. Det vil sige, hvad vil det svare til? Det er 1. juli 2005 og cirka 104 måneder efter 1. januar 2005. Så kan vi lige regne lidt. Hvor mange år vil 104 måneder svare til? Jamen, der er 12 måneder, så det vil sige 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96. Så det er 8 år efter i hvert fald. 8 år og 8 måneder efter. Så det vil sige 1. september 2013. Og så er vi færdige med den opgave. Og det er meningen, at I selv lige skal prøve at skrive alle de her ting op, fordi det er en rigtig, rigtig god øvelse, som I kan bruge videre i jeres skriftlige aflevering, som foregår i Mabel. Nu går vi til opgave 2, og det er en opgave, hvor jeg skal prøve både at bruge den her regressionsmetode, men I skal også prøve at bruge den her faktoriseringsformel, som vi har talt om i timerne. Og lad os lige se på, hvad det er for en opgave, vi har med at gøre. På billedet ses broen, ikke boren, broen Piney Branch Bridge i Washington. Broens bue er parabelformet og kan altså modelleres, som man siger, ved et angradspolynom på den her form, som jeg også talte om lige før. For det første skal vi lige bestemme 3 punkter på grafen, og I kan jo lige trykke pause nu, og så se om I selv kan finde 3 punkter på grafen. Yes, så har I fundet de 3 punkter, så lad os se, om det også passer med, hvad jeg får det til her.
Jeg kan se, at vi har et punkt hernede, som er den ene rod i det her andengradspolynomium, og det er altså punktet minus 12,0. Minus 12,0 er det første punkt. Og så har vi et punkt, som er den anden rod, som er 12,0. Og det sidste punkt er toppunktet, som jo så vil være 0,7. 0,7. Og mere skal man faktisk ikke bruge, før man kan lave en regression. Man skal altså bruge 3 punkter. Og i sådan et tilfælde, så vil man simpelthen få en fuldstændig perfekt regression, fordi man er simpelthen sikker på, at den her parabol, den vil gennemgå alle 3 punkter. Hvis det altså ikke er et eller andet, hvis det tredje punkt ikke var et punkt, der var helt herude. Men så hvis det ligesom er nogle punkter, der vil passe med sådan en parabolbue. Ja, så vi indlæser vi indskriver punkterne i 2 lister, og det er faktisk meget godt, inden man starter en ny opgave, for ligesom at slette alle gamle kommandoer, for at man ikke blander tingene sammen. Så skal man lige i et matematikfelt skrive restart. Så starter man simpelthen forfra, fordi ellers så kan det nogle gange godt blive blandet lidt sammen. Så det er faktisk altid en god tommelfingerregel. Når man starter på en ny opgave, skriv lige restart. Så har vi visket tavlen ren. Fordi så kan vi nemlig godt kalde den store x igen den her liste her. Nu prøver vi simpelthen at indlæse de her lister manuelt, fordi at det er så få punkter, at det er ikke noget, vi behøves at importere via en Excel-fil. Så er det meget vigtigt, at man bruger sådan nogle firkantede parenteser, som vi lige skal finde ud af, hvordan man laver på jeres computer. Og så skal vi altså skrive vores 3 x-værdier, og jeg starter med det laveste tal, med minus 12. Så går jeg opad til højre på tallinjen, 0 og 12. Så vi enter, så har vi indlæst den første. Og så gør vi så bare det samme med den anden. Så kan vi altså se, at vi har til minus 12, der har vi y-værdien 0. Til x-værdien 0, der har vi y-værdien 7. Og til x-værdien 12, der har vi y-værdien 0. Sådan der. Og så kan vi på samme måde, som vi gjorde før, så kan vi bruge den der regression. Så man skriver op sådan der. Skriver x, y. Hvad gjorde jeg forkert der? Nå ja. Når man har trykket restart, så har den også slettet, at man har indlæst gympakken. Så det skal man også lige gøre forfra. Dum. Så det er også fint, at vi lige fik prøvet det. Så nu burde det virke. Og det vi ser til vores store begejstring her, er simpelthen, at vi har en forklaringsgrad på 1. Så den kan simpelthen ikke blive bedre. Hvad vi dog lige skal snakke om et øjeblik, er, at Mabel den er lidt mærkelig i forhold til den her B-værdi. Fordi at den burde jo faktisk være 0, men det er den ikke ifølge Mabel. Men altså, vi køber den lige først omgang. Sådan der, så har vi altså vores funktionsforskrift her,
Og så på samme måde som før, så er det også godt lige at skrive, så har vi faktisk forskriften her, så vil man bare lige skrive noget med, vi aflæser nu forskriften ud fra regressionen. Og heroppe, der er det også godt, inden man ligesom gør det her, så lige skrive, vi foretager anden grads polynomisk regression ud fra datamaterialet, ud fra de 3 punkter. Sådan der. Så det er også rigtig godt at øve, ligesom at skrive, hvilken metode man bruger, og så kommer vi så med vores lille konklusion her. Og det der, det er sådan et fuldstændig absurd lille tal. Og det er Mabel, der er lidt mærkeligt nogle gange, fordi nu skal vi prøve i B-opgaven, skal vi prøve at bruge den her faktoriseringsformel til ligesom at bestemme forskriften. Og vi har, at vi kan skrive alt det op, vi kender. Vi kender ikke vores A-værdi. Så kan vi skrive x. Kender vi vores rødder? Yes. Rødderne er minus 12 og plus 12. Og så husker vi på, at når der står et minus her, så vil der altså komme til at stå plus 12. Og så i den anden, der kommer der bare til at stå x minus 12. Så ser det så sådan der ud. Så sådan her ser det ligesom ud, når vi bare indsætter vores 2 rødder. Men vi vil gerne bestemme den her A-værdi. Så hvad gør vi der? Jo, så bruger vi faktisk det 3. punkt, som vi kender. Og I kan jo lige sidde og tænke over det. Hvis I også gerne lige vil sidde og tænke over det selv, så bare lige tryk pause her. Og så sidde selv lige og tænke over, kender I et punkt mere, som vi kan indsætte her. Og så få en eller anden ligning, som man skal løse. Hvis I har siddet og tænkt, så skulle I meget gerne komme frem til, at I har jo selvfølgelig toppunktet. Så I ved ligesom, at i toppunktet, som altså er 0,7, der har vi ligesom, at y-værdien skal være 7. Så det indsætter vi på px's plads, p-a-x's plads, altså y-værdien. Og så alle de steder, hvor der står x, der indsætter vi 0. 0 plus 12 gange 0 minus 12. Og så skal vi lige huske at gange med a her, fordi vi skal jo ligesom have en ligning. Så har jeg noget, der ser sådan her ud. Og før der prøvede vi ligesom med at bare indskrive det her i et solve. Men noget man også kan gøre er, at man kan simpelthen bare klikke her, og så kan man også trykke på solve herover. Solve for variable, så det er bare en alternativ måde at løse en ligning i Mabel på. Så vil vi gerne bestemme A-værdien her. Og der får vi et tal her, der er minus 744 dele. Og for ligesom at kunne sammenligne med det tal, vi har heroppe, så prøver vi lige at approximere det tal. Og nu ved jeg ikke, hvorfor den ikke lige vil komme frem. Jeg tager lige det her tal og kopierer ned, fordi den vil åbenbart ikke lige. Yes. Så hvis I har det stående her, så kan I trykke på approximate og bare 5 betydende cifre her. Og det vi kan se her, at det er, at vi altså får tallet minus 0,084611, hvilket svarer fuldstændig til den her A-værdi, vi har her. Så prøver vi at indsætte den A-værdi. Fordi så kan vi nu skrive px lige med, så indsætter vi den her A-værdi, som vi har fundet, som altså passede fuldstændig
med den vi fandt tidligere med vores regression. Og så skriver vi bare det samme op, som vi har stående heroppe, bare med vores A-værdi. Sådan der. Og det vi så gerne vil nu, det er, at vi vil gerne prøve at gange alt det her ud, så det kommer til at stå på følgende form her. Fordi så kan vi ligesom sammenligne det med den forskrift, vi fandt heroppe. Så I kan bare klikke på det her, og så kan I trykke på Simplify. Skal I se, hvilken en er bedst at bruge. Ja, lad os bare bruge Simplify. Og så kan I simpelthen bare trykke her på Simplify. Bum. Og så får I simpelthen forskriften, hvor den er ganget ud. Og I kan jo se, at denne her værdi her til sidst, den er meget, meget tæt på 7. Og oppe i det her tilfælde, der var den 7. Og i det her tilfælde, der er en b-værdi 0, fordi at der kommer til at stå minus 12 gange det der tal. Altså minus 0,084611 gange 12. Og så er det samme, men hvor det er et minusfortegn her. Så de tal går ligesom bare ud med hinanden. Så derfor så vil vi bare få tallet 7 herinde. Nej, det var faktisk ikke det, der var pointen. Pointen var, at der står plus 12 og minus 12 her. Så alt det, der har med x-led at gøre her, vil bare forsvinde. Fordi så vil vi have 12x minus 12x. Så forsvinder det. Og det passer med, at vi har en vandret tangent her i skæringspunktet med y-aksen. Så i det her tilfælde, der er denne her forskrift, som I finder ved at bruge faktoriseringsformen, faktisk endnu mere præcis end den I fandt ved at bruge regressionsmetoden i Maple. Men det store formål var også bare ligesom, at I kunne se først en metode, hvor I bruger regression ud fra 3 punkter, men hvis I har 3 punkter, hvor 2 af dem er de to af punkterne er altså rodpunkterne, så vil I også kunne bruge faktoriseringsformen til ligesom at komme frem til en funktionsforskrift. Ja, så skulle I gerne være nået i mål med de her 2 opgaver, og husk også at gemme det hele undervejs. Husk at trykke gem som her, save as, og så gemme et eller andet godt sted på jeres computer. Når I så er fuldstændig færdige med opgaven, så går I ind på Lektio under opgaver. Så kan I se, at der er en opgave, der hedder Arbejde selv modul. Så skal I simpelthen bare uploade jeres opgave herinde. Så kan jeg ligesom se, at I har arbejdet med det, og det vil så være jeres tilstedeværelses bevis, kan man sige. Nu har jeg ikke mere til jer, så tak for jeres tid. Vi ses på fredag. Hej med jer.